Vi tror på, at lang levetid er nøglen til at styrke bæredygtig energi i virksomheder, samfund og verden. Her maksimerer vi vindmøllens ydeevne gennem intelligent dataanalyse og proaktiv vedligeholdelse. Her forener vi teknologi og vindenergi, så du kan fokusere på at producere grøn strøm, mens vi tager os af resten. Vi tror på, at bæredygtig energiproduktion kræver dedikation og intelligent teknologi. Gennem skræddersyede løsninger og løbende support sikrer vi, at din vindmøllepark altid kører på højeste niveau. Det giver mening for bundlinjen, for bæredygtigheden, for fremtiden. Vi takker vores samarbejdspartnere. Drag fordel af mere end 30 års erfaring med succesrig tæt samarbejde med teknikere og ejere af vindmølleparker i hele Europa. Læs mere på connectedwind.com.